aftenens gæster på det her område. Christoffer Aagaard Milson, digitaliseringsordfører for Regeringspartiet Venstre, Camilla Lei Valentin, branchedirektør for digitalisering i Dansk Industri, og Mikkel Aslak, skolelærer og pædagogisk konsulent. At de der unge, de er jo meget, meget dygtige. De ved alt om ny teknologi. Hvorfor køber du ikke den? Jamen, de er meget dygtige, men de er dygtige til at forbruge langt hen ad vejen. Og det her med at kalde dem digitalt indfødte, det er også noget, jeg gerne vil gøre op med, fordi de er gode til at forbruge og kan en hel masse, som ser rigtig flot ud. Men det er med at forstå, hvad der ligger bag. Det er noget med at have en handleevne og kunne producere og skabe og selv være aktiv med teknologien, og ikke bare forbruge, som man umiddelbart ser og som man umiddelbart godt kan. Og jeg har for eksempel lige haft fat i en 3. klasse, som skulle arbejde med kodning og forstå, at når nogen har lavet et spil, så er det ikke bare magi, når man trykker på en knap, så er det faktisk nogen, der har tænkt noget, der skal ske. Så der er intentioner bag alting, så de har kodet hinanden med små papirlapper og forstået, at noget om lidt omkring algoritmer, som er sådan første skridt ind i at forstå, jamen der er nogen, der sidder og har en tanke bag de teknologier, som man forbruger, men man også selv kan være aktiv i dem. Man er ikke bare, altså man kan selv skabe, men er selv medspiller i det, og det er jo også noget af det, som erhvervslivet og sådan noget efterspørger, men jeg har det mere som en tanke på den her dannelse, som vi skal have, vi skal kunne handle ind i. Vi ved også, at børn, der handler og er aktive og skaber, de trives bedre med teknologier. Det kunne også være, at du skulle undervise nogen på min alder i nogle af de der kodningsfag, men lad mig... End allerede på det tidspunkt. Lad mig lige smide den over til dig, Mikkel Aslak. Hvad er din erfaring? Altså, hvem mødte op? Jeg vil lige sige, hvilket køn havde de? Ja, men nu er det ikke et valgfag, vi har kørt. Vi tager simpelthen ud og gør det i fagene og tager noget tid ud og kører. Men kan du mærke forskel i interessen på drenge og piger? Ja, især når bliver det ældre, nede hos de små, så er det faktisk ikke nogen forskel i interessen. Og der synes jeg faktisk også, det er vigtigt at fange dem. Og der er det af rigtig mange grunde. Altså jeg vil tillade mig at sige, at det her det er et lille skridt, selvom nu blev lagt op til, at nu er det helt stort og revolutionerende. Og det er det jo også på mange fronter. Jeg er bare bange for, at det ikke rykker det helt store i det brede billede, fordi vi fanger nogen, som i forvejen har interesse, fordi det er et valgfag. Og det er rigtig godt for dem, for de kommer til at rykke sig væsentligt mere. Men for at skabe mere lighed, og for at skabe den her generelle dannelse og forståelse, som er vigtig af rigtig mange årsager, så bliver vi nødt til at gå ind tidligt og have det obligatorisk, og så kan vi måske have det som valg, fordi så har vi skabt en generel interesse og en forståelse for, at det er altså ikke bare for drenge, hvis man vel ikke kønsgeneraliserende der. Så jeg synes, det er så vigtigt, at vi går ind, og også for det obligatoriske. Jeg havde håbet på, at man turde tage det store skridt, og jeg ved godt, at det er enormt svært at indføre også obligatoriske fag, og skemaet presset nok. Men AI står vi lige midt i nu. Der er så mange ting, som bare gør, at det kan vi ikke overlade til faglærerne. Altså det er simpelthen, der er rigeligt, de skal nå i forvejen. Hvis de bare får flere ting, de skal lægge ind i deres fag, og hvor kommer på de pludselig de kompetencer fra, så jeg er også stor fortaler for, at vi tager skridtet og gør det til obligatorisk fag. Så man Mikkel Aslak, du nævnte selv AI, kunstig intelligens. Vi hører her, at der er ikke lærerkræfter nok. Der er jo en rivende udvikling. Kan lærerne følge med? Kan man blive ved med at uddanne dem undervejs til det niveau, de skal have? Altså, det skal vi. Og det er svært og en stor opgave, men det er en bravende nødvendighed, at vi går i gang med det. Og så kan man sige, at nu har jeg lavet den lige der igennem en større reform, og de har faktisk ikke taget ind, at man skal have teknologiforståelse fast der. Det er også noget, de skal vælge til. Så der har vi også lidt efterslæb. Men for at få de her kompetencer, så skal vi have det som et fag. Fordi hvis det bliver lagt ud i fagene, så er det de, der står med det nu, som er i forvejen gab over rigtig, rigtig, rigtig meget. Så lidt hønelægget, hvor starter vi? Jeg synes, man skal komme i gang. Og så må man og så må vi få efteruddannet i stor stil. Og den opgave, den har vi, uanset hvad vi gør, så har vi en kæmpe kompetenceudviklingsopgave. Så skal jeg også